I denne video vil jeg fortælle dig, hvordan du lærer at holde længe i sengen, så du virkelig kan tilfredsstille kvinder og undgå de pinlige situationer. For 10 år siden kunne jeg ikke selv holde længere end 10 sekunder, men gennem træning og øvelser har jeg lært at holde så længe jeg vil, og anses nu for at være en af Danmarks førende eksperter i tantra og mænds seksualitet. En titel, der er hårdt vundet. Efter at have prøvet 1 million ting, ved jeg efter mange års erfaring, hvad der virker. For hver teknik, jeg har i arsenalet, har jeg prøvet 30, der ikke fungerer. For at du kan lære det her så hurtigt som muligt, har jeg lavet 3 videoer med teknikker og metoder, som jeg vil give dig gratis. I video 1 fortæller jeg dig, hvordan du lærer at surfe på din seksuelle energi. Da jeg opdagede det her, vendte det op og ned på mit liv. I video 2 vil jeg give dig nogle teknikker, så du kan komme i gang med det samme. I video 3 vil jeg fortælle dig om de 7 trin til at holde længe og blive en super elsker. Du vil også få artikler og nyhedsbreve, hvor jeg vil vise dig det mindset, du skal have for at kunne holde længe. Jeg vil lære dig, hvordan du læser advarselstegne, så du når at bremse, inden du kører ud over skrænten. Jeg vil fortælle dig, hvad du kan gøre inden elskoven, der fjerner præstationsangst. Jeg vil fortælle dig, hvordan du styrer dit ophidselsesniveau. Hvis du er ligesom de fleste mænd, går du fra at være nervøs til at være super tændt til at komme under 1 minut. Jeg vil dele med dig, hvad du skal gøre for at undgå at komme i det øjeblik, du penetrerer hende. Jeg vil fortælle dig, hvordan du bevarer kontrollen, når du tager en kvinde bagfra, eller når hun sidder ovenpå dig. 2 af de sværeste stillinger for mænd. Jeg vil fortælle dig, hvordan du bevarer kontrollen, når hun giver slip og begynder at stønne og jamre. Jeg vil også vise dig de ting, du skal øve dig på daglig basis, for at styrke din seksuelle stamina. Og meget mere. Så tilføj dit navn og e-mail og kom med indenfor, og lad mig lære dig, hvordan du styrker din seksuelle stamina og holder så længe du vil. Jeg vil også sende dig min gratis rapport på e-mail, der hedder De 10 største fejl mænd laver, så de kommer for hurtigt. Og den vil lære dig alt om de fejl, som de fleste mænd laver, og hvordan du undgår dem. Så tilføj dit navn og e-mail og tag det første skridt til at lære at holde længe i sengen og blive den super elsker, som alle kvinder drømmer om.